Op mod 100% af byens forretninger åbnede mandag den 11. maj. En dato, vi alle vil huske. Vi fik en snak med en glad Claus Bæk, direktør for Aarhus City Forening. Jeg er en glad mand, og jeg er også optimistisk i forhold til, at vi nu stille og roligt får hele bylivet til at spille igen. Stormagasinerne, Bruuns Galleri har åbnet her i den her uge, og i næste uge fra den 18. Følger jo caféerne og restauranterne selvfølgelig under nogle restriktioner fra myndighederne. Men det, der også er vigtigt at sige, det er, at vi skal jo stadigvæk, kan man sige, holde i hvert fald den her 1 meters afstand til hinanden. Og det er vigtigt. Men når det er sagt, så er det selvfølgelig også super dejligt, at der kan komme gang i handlen igen. Fordi der mangler virkelig, virkelig omsætning. Og der er rigtig mange varer, der skal sælges. Så Smils By lever endnu, men der skal knokles for det. Og der skal også stadigvæk måske kigges ind i nogle hjælpepakker til visse brancher. Og vi skal slet ikke tage fejl af det her. Det er ikke over endnu. Vi ved jo heller ikke, hvordan at tallene de udvikler sig. Og butikkerne, caféerne, restauranterne, kulturlivet står med store omsætningstab, som der skal hentes hjem. Så midt i, at der er grund til at være positiv, så er der stadigvæk store udfordringer rent økonomisk. Vi skal jo gerne sikre os, at vi har et byliv i de kommende mange år, og derfor kan jeg også kun opfordre til, at man bruger Aarhus så meget som overhovedet muligt, men jo stadigvæk husker, hvad sundhedsmyndighederne de fortæller os, vi skal.